Hej og velkommen til finurligheder i fysik. I dag har jeg fået lov til at få to eksperter med ind i studiet. Niels Neutron og Frederik Fysiker. Hej Niels Neutron. Goddag Kim Kemi. Hej Frederik Fysiker. Goddag Kim Kemi. Hvad for nogle finurligheder har I taget med i dag? Jo, men vi har valgt at fremvise et forsøg om drivhuseffekten i dag. Så det har vi valgt at tage sådan et stativ med. Vi skal holde en glødepære, som altså skal forestille solen. Så har vi sådan to kolber i med her. Og det ene, det skal bare være helt normal ren luft deri. Og i den anden skal der bare være kuldioxid, også kaldet CO2, og det er for eksempel det, vi udånder. Nu vil vi så i gang sætte vores lille forsøg med at lave CO2. Og det gør vi ved at blande bagepulver og eddikesyre. Men først skal vi lige huske sikkerhedsbrillerne. Ja. Så vælger vi så eddikesyren op i. Vi ryster lidt. Og som I kan høre herovre, så er produktionen allerede godt i gang. Så vi vælger at sætte en låg på. Og så skal der cirka være lige stor afstand mellem de her kolberne. Så det eneste vi mangler nu, det er bare at tænde lyset. Men inden vi begynder med det, så skal vi måle den 5 gange, og det skal være hver 5. minut. Så det tager rimelig lang tid, det forsøg her. Så ja, og så tænder vi lyset. Ja, men så kan vi jo bare sætte os til at vente imens, at det er i gang der. Og det vi skal måle, det er for at se temperaturforskellen mellem dem. Vi kan allerede se, at vi starter begge to på 22 grader, og så kan vi bare vente og se, hvad der sker. Ja, og nu er det tid til første måling. Som vi kan se herovre, så er det den med luft i. Den er allerede oppe på 29 grader. Og den med CO2 i her, den er helt oppe på 32 grader. Ja, så er det endelig blevet tid til anden måling. Den her over med luft i, den er helt op på 33 grader. Og den her med CO2 i, den er helt op på 37 grader. Ja, så er det blevet tid til tredje måling. Som I kan se, eller som vi kan se, så er den her lavet op på 35 grader. Og den med CO2 i, den er helt op på 40 grader. Ja, så er det blevet tid til fjerde måling. Den her over med ren luft i, den er helt op på 39 grader. Og den med vores CO2 i, den er helt op på 44 grader. Ja, så er det endelig blevet tid til femte og sidste måling her i dagens program. Den her over med luft i, den er nu helt op på 42 grader. Og den anden her med CO2 i, den er nu helt op på 47 grader. Og så på den måde kan vi vise det, også at jo mere CO2 vi udleder, jo varmere bliver vores klode. Det var et godt eksempel, drenge. Jo tak, Kim Kemi. Niels Neutron og Frederik Fysiker. Tak. Hov. Nu glemte jeg jo helt. Vidste du, at hvis 1 million mennesker skiftede 3 af deres gamle glødepærer ud med sparepærer, så svarer det til at fjerne 100.000 biler på vejen. Og med den bemærkning slutter finurligheder i fysik. Vi ses næste gang. Og så tænder vi lyset, og så kan vi måle efter. Skal vi være 5 gange.
for at se... Så kommer der gang i solen. Ja, så vi kan se, så kan det producere meget CO2 dernede. Nej, jeg skulle trykke Tryk på, mand. Hvad satan? gang i den, mand. Og så tænder vi Tænder lige for lys og 40 grader. Tak, det er lort. Det er 47, det er 3. Og sådan har det bare været helt vejen op. Ja, så nu er det endelig blevet tid til 5. og sidste måling. Nu må I fandme tage jer sammen. Du er endelig. Ja, du har ikke sagt en skide selv. Nej, Du står bare. det er dig, der siger det hele jo. Ja, det var den måde siden. Nu er det blevet. Ja, så kom i gang. Det står så ikke at spille. Ja, så kan man. Kom nu i gang med jer. Bare en sekund nu. Tag dig nu sammen. Så er det endelig tid til 5. måling. 5. og sidste måling. Kom nu, tag den sammen. Det sidste, det er så ikke fri.